I denne video vil jeg vise, hvordan man laver picture-in-picture, gør billeder mindre og større og sætter flere billeder sammen. For at lave picture-in-picture skal man have to videospor liggende på sin tidslinje. Som det ser ud nu, er det øverste spor, der bliver vist, bilen, der kører frem og tilbage. Hvis jeg flytter monitoren, kan vi se, hvad der ligger under. Der ligger et interview. Men for at få begge billeder vist samtidig, skal jeg have lagt en effekt på. Alle effekter ligger herhen i vores projektvindue. Det er det vindue, hvor alle bins ligger. Og nummer 3 faneblad har sådan et lille effektsymbol. Det her, alle effekterne ligger. Ude til venstre er der en masse mapper, som man kan klikke igennem. Og ude til højre ligger alle effekterne. Vi skal have fat i en effekt, der hedder Picture in Picture. Og den ligger i mappen Blend. Når man har fundet effekten, man skal bruge, altså her Picture in Picture, tager man fat i den og trækker den over på klippet. Nu kan vi se det lille effektsymbol, der ligger på klippet. For at lave indstillinger i effekten, skal man gå i Effect Mode. Det kan man gøre 3 steder, nemlig her, og her og her. Man klikker på et af stederne, kommer der et kontrolvindue frem, hvor man kan lave reguleringer i effekten. Justeringsmulighederne er forskellige fra effekt til effekt, men her i Picture in Picture-effekten kan vi se, at vi blandt andet kan justere skaleringen, altså størrelsen på billedet, ved at trække i de to fader her. Og hvis man har problemer med lige præcise rammetal, f.eks. 100%, der er normalstørrelsen, så kan man trykke på de to piletaster mod venstre og højre for at lave finjusteringerne. Vi laver lige billedet lidt mindre igen, ca. 50%, og så ser vi, at vi også kan ændre positionen. Så hvis vi trækker det til langs x-aksen til højre og venstre, og y-aksen, det er op og ned. En anden måde, man kan lave reguleringer på, er simpelthen ved at tage fat i billedet og skubbe med det, og op i hjørnet kan man lave det større og mindre. Når man har lavet effekten, som man gerne vil have den, så skal man tilbage i Source Record Mode. Men før vi kan se effekten, så skal man rendere den. Det gør man ved at trykke på det lille render-symbol, som sidder lige over tidslinjen. Det vil sige, at den i virkeligheden laver en lille film med det nye klip. Og den film skal den placere et sted, så derfor skal vi vælge et sted, hvor den kan ligge den. Og vi vælger bare vores USB-harddisk, og når vi har valgt den, så trykker vi på OK. Når renderingen er færdig, kan vi trykke på play-tasten og se resultatet. Hvis vi også vil have ændret størrelsen på billedet under, altså det, der ligger på videospor 1, som er interviewet, ja, så skal vi igen over have fat i vores Picture in Picture-effekt, som ligger i blendmappen. Træk den over på klippet, videoklippet på videospor V1. Igen, for at lave reguleringer, skal vi i Effect Mode, så vi trykker på Effect Mode-knappen. Se, som udgangspunkt vælger Avid det øverste klip. Det kan vi se, fordi det blev blot. Og så er det den øverste effekt, man laver reguleringerne i. Hvis man skal lave det i den nederste effekt, så skal man lige ned og klikke på videosporet. Sådan, så er det den, der bliver blå, og nu er det den, man laver reguleringerne i. Igen kan vi ændre på størrelsen. Og vi kan ændre på positionen. Og når resultatet er, som man ønsker det, går vi i Source Record Mode. Og igen, for at se resultatet, skal vi først rendere. Så vi trykker på Render Effect-knappen, vælger harddisk og trykker OK. Nu kan vi se resultatet ved at trykke på Play. Hvis man skal lave justeringerne om, eller lave andre justeringer, så går man bare i Effect Mode igen, og så åbner effektvinduet, og man kan gå op og lave forskellige ting. For eksempel kan man sætte en hvid kant på, en border. Det kan man også gøre på den anden. Man kan ændre farven, den behøver ikke være hvid. Man kan for eksempel vælge en rød. Og igen, det kan jeg også gøre på den øverste effekt. Gå op og vælge en
rød kant. OK. Åh, det er flot. Og jeg kan croppe billedet, det vil sige beskære det fra en af siderne, for eksempel fra oven. Beskære det øverste billede fra oven. Jeg kan også beskære det fra neden. Eller fra siderne. Igen, når man er tilfreds med resultatet, så går man i Source Record Mode, og inden man kan se kunstværket, skal det lige renderes. Man kan selvfølgelig også gøre det med importerede billeder, stillbilleder og freeze frame. Det er bare at lægge picture-in-picture-effekten på.